Hvad mener du? Hvorfor skal du ikke tykke noget? Hvorfor ikke bare det halve af den her? Fordi det gjorde vi heller ikke. I spiste ikke en hel. Nej, men vi gjorde så. Jeg foreslog en dag, Emil, hvis du kan se det. Jo, men jeg kan nok godt tage et bid af den her. Hvorfor skulle jeg se den her ud? Hele munden begge to. Nej. Ja, det synes du. Men skal det ned i maven? Det gjorde du jo heller ikke. Nej, prøv at, det er vigtigt, at du tykker godt og grundigt hurtigt. Fordi når den skal ud, hvis der er klumper, ikke så... Ja, det er godt klart. Den skal hurtigt tykkes. Hvorfor? Fordi kernerne, de skal smadres. Jamen, hvad har du så tænkt dig at gøre? Hvad mener du? Skal det ned i maven, eller hvad? Ja, du skal jo sluge. Og det er det, der giver Det kan jeg ikke, fordi så render den ned i maven. Nej, det gør det ikke. Det lover jeg. Det gjorde vi før, og det gjorde det overhovedet ikke, og jeg slugte det. Og jeg Nej, det gjorde du ikke. Hvad? Sluk det. Jo, Det var mig, der spyttede ud. det skal man jo. Hvad så? Chili Claus her. Skulle du ikke tage en med ham, G? Så er den her gik. Jeg sveder. G, du tager en bid med ham, okay? Jeg tager den her nu, gik. Men vi skal lige sige så 3, 2, 1, okay? Prøv lige flyt dig. Jeg skal ikke ned den der klamme ende. Ikke skubbe lige nu. Jeg synes, at der er den er stærk. Skal vi vaske min? Kan man zoome længere ud? Så er det her, Emil. Ikke nu. Det er fair. Ikke nu. Jo, jeg tager den nu, gik. 3, 2, 1. Det jeg tager den nu. 3. Tyk nu hurtigt. Det gør jeg sværere, hvad? Er du sikker på det? Øj, bare. Ja, du må ikke smitte det ud. Det Skal du ned i maven, eller hvad? Kom over. Ja, det skal man gøre. Ej, det er tydeligt. Ej, det er sat væk tidligt. Ej, for helvede. Jeg lå mig mere på psykologen. Ej, hvor er det, det duer ikke det her. Og jeg mener. Ej, hvor er det rent på. Han mangler på. Tog du over? Ej, hvor helvede. Det brænder for vildt det her nu. Det er nu den toget rammer. Nej, det kan jeg ikke det her. Og det mener jeg. Jeg tror godt, det bliver ild i mig, mand. Har du taget noget? Jeg ved, det gør jeg nu. Vi skal bare lige... Hvad så du ikke? Så vi. Var det mere yoghurt, den gav? Ja, Giv mig det. okay. Bag om. Hold kæft, mand. Det er det vildeste. Jamen, så må det også være vores, og så lige om lidt, så begynder det at stemme af. Men det er lige, du bliver lige ramt, hvor det fuldstændig går amok. Du kommer da ikke i sådan der. Hold lige. Nej, hvad? Kan man ikke det, eller hvad? Jo, nej, for satan! Det tror jeg ikke, vi får bare til at gøre igen, det her. Stakkels Til. Til får på banen igen. Kan du ikke sidde stille, eller hvad? Nej, I tåler ikke. Hvor er det sjovt, det her. Tog du lige noget? Grøn. Er den ikke stærk? Overhovedet. Okay. Nej. Det er bare lidt sjovt. Må jeg se, far? Ej. Ej, for helvede. Jeg kan ikke, det vil jeg mere. Det er fucking sjovt, det her, mand. Skal vi lige gå ud til dem? Så er det sjovt. Ja, det er helt vildt sjovt. Jeg laver hele huset fra her. Ej. Jeg begyndte på det der, hvor man ikke kunne stille sådan der.
Ryster dine kæber også? Jeg tror bare, du kan slukke nu.